Der står Bakkebo. Derinde bor jeg. Hyggeligt område. Kommer der en bil. En stor ridhal. Masser af biler. Det var også bus, den store derovre. Den sølv ind. Så. Skal vi indenfor. Her bor vi så. Det her, det er vores køkken. Rigtig stor en. Det er vores gang. Det her. Det kan være, at vi skal gå ind og besøge en beboer, bare for at irritere ham. Så det der, det er vores beboer. Han skal bare lige låse op her. Kom nu! Løb alle på toilettet. Hvorfor gemmer du dig? Kom ud herfra! Du er på fjernsynet. Kom nu! Lås op! Nå, skal du tisse, så ses vi. Nå, men vi går ind på en værelse, så må vi hellere lukke døren efter ham der. Se der kommer han og gemmer sig lidt. Han siger, at det er en mærkelig verden. Se, han kan godt komme, når det er. Så det her, det er min værelse. Der er bare lidt mørkt her. Nu tænder vi det noget lys. Det er rigtig stort. Jeg har lige fået hunget min fladskærm op. Rigtig sjovt. Det er hyggeligt, når den er deroppe. Det er mit bord. Og min sofa. Her ligger jeg og sover. Nå, men vi ses. Kan I have det godt? Det var det hele.